Så venner, spejdere, familier derude. Vi havde et tidligere afsnit med noget taske her, men det kan være nok så flot. Vi skal jo også have noget ned i tasken jo. Og det er det, der ved du, Kasper, har leget lidt i butikken. Præcis. Så skal vi se, hvad du har fundet frem. Det har jeg i hvert fald. Vi kan starte herovre. En vigtig ting, når man er på lejr, det er at have noget lys med. Fordi det bliver også mørkt, når vi er afsted. Ja. En pandelampe er klar at foretrække i forhold til en almindelig stavlygte og lignende, fordi man har begge hænder fri, når vi skal arbejde. Det vil sige, når man ligger og roder i bunden af båden for at finde noget, eller bare man går i skoven, så er det nemmere med at gøre igen. Der findes mange forskellige slags. Det er en for Asvik, en ganske udmærket en, og den kan lyse i flere farver og styrker osv. osv. Så den er rigtig god at starte med af sin pandelampe. God lige binde i telttoppen, hvis man skal have noget natlampe eller noget. Præcis. Den fungerer til det hele. Rigtigt. Vi skal også kunne finde vej, når vi er i skoven. Nej. Jo. Også når vi er på vandet. Ja. Helt almindelig gammeldags håndholdt kompas er en god ting at have med til orientering. Igen, tag den billige version. I behøver ikke de store spejlkompasser. Spejlkompasser er rigtig gode, hvis man skal lave præcisionspejling, eller hvis man skal sætte håret om morgenen på lejr. Men til meget af det, vi bruger den, der er et almindeligt kompas som det her rigeligt. Ja. Vi skal også have noget at spise på lejren. Ja. Det er jo vigtigt. Jeg har set for mange spejdere komme med sådan en lidt for flad, dyb tallerken. Og vi sidder ikke ved et bord hele tiden. Det er faktisk meget sjældent, vi ved at sidde ved et bord. Så der skal være nogle ordentlige kanter på jeres tallerkener i forhold til. Ellers har I spildt jeres havregryn, før I sidder på pladsen. Der er sådan noget som det her. Der er plads til en god portion til den mellemstore spejder. Der er 2 sæt, der er bestikket kan ligge ned i, og der er en lille foldekop, man kan drikke sin te af. Høje kanter i det vælger. Der findes også forskellige slags, men det er et godt bud på et sæt. Og det kan pakke sammen, og det kan sågar fungere som madkasse, hvis man ikke spiser alt for meget. Og altid navn, farvekode, et eller andet, der viser, hvem der ejer det her spisegrej. Alt. Men spisegrej, den oplever vi tit, fordi at der findes altså ikke, nu er vi snart oppe på, jeg vil ikke sige, hvor mange vi er, men vi er rigtig mange nede ved os, og så mange forskellige farver er der ikke i Spejdersport. Så skriv lige, hvad der skal stå. Nejlak og så videre, det er også godt. Ja. Vi skal også have noget at pakke i, det er en lidt mindre model, men når man pakker sin rygsæk, så pakke i en eller anden form for poser. Det er en pakpose for Asvik, den her, den er vandtæt. Det er godt at have sådan en ekstra sæt tøj, hvis man er helt sikker på, at det ikke er vådt. Men en stofpose eller et eller andet lignende. Når jeg skal finde noget i jeres rygsæk, så er det bare nemmere at finde det, hvis det hele er sokkerne i en pose, underbukser i en anden pose og t-shirts osv. osv. Pakpose. Her kan man så bare skrive navn på pakposen. Smart ting. Det er godt. Så har DDS lige lanceret nogle nye lommebøger. Ja, den er jo under en uge gammel. Ja. Eller det er faktisk lige omkring en uge. Ja. Præcis. Det er rigtigt. Vi var på korpsrådsmøde i sidste weekend. Ikke weekend, der lige været, men weekenden før. Og der var simpelthen en lancering. Vi var ikke. Men der var simpelthen en reception for udgivelsen af de nye lommebøger for det danske spejderkorps. Præcis. Her står der alt, hvad man har brug for at vide i forhold til at være spejder. Præcis. Rigtig god idé med mange af de her bøger her. Jeg forventer, eller tænker der stadigvæk, at man har morsekode kompas, eller morsekode, hvad kan man sige, orden i og alt det her ting. Så er man på en lejr og skal på et løb, så kan den nogle gange være lidt fint lige at hæve op, hvis man ikke lige er helt skarp i alle prikker og streger og ting og sager, og en masse andet selvfølgelig. Præcis. Så er der vores sangbog. Ja. Det er den nyeste model. Den kan vi anbefale, at man har i sin spejderlomme. Den er god at have, når vi skal sidde omkring lejrbålet og skal synge. Der står alle de vigtigste spejdersange i. Så den er god at have, og igen, der er sågar felt til at skrive navn i. Hvis jeg må knytte en lille ting til den her, så kan man jo komme en lille teaser. Fordi det er jo sådan, så der bliver leget med nogle nye ting hos Ribbernes Sø til 2025-planen. Hvor den her måske godt kan blive en nødvendighed 4 gange om året. Jeg siger ikke så meget mere om det, men jeg siger bare, at den her er måske meget godt, eller meget god lige at have i forhold til det kommende program, vi skal igennem i 2025. Præcis. Så særlig opmærksom på sangbogen. Og vi har gemt det vigtigste til næstsidste. Det sidste, det er selvfølgelig kakao. Men hvad hedder det? Det er stolk. Ja. Det er jeres multi-purpose ting. Det er en model for Vangedal. Det er en gammeldags slierkniv. Den er god og solid og holder i rigtig mange år, hvis I sørger for at passe på den. Og som alle ved, så skal man holde sin dolk skarp, så bliver sårene mindre, når man skærer sig med dem. Igen, det findes forskellige modeller hernede i Spejdersport. Jeg plejer at anbefale den her.
Den har en god skede. Der er sådan en lille sikring i, så man ikke taber kniven så nemt, selvom man glemmer at lukke for den. Og så må man jo bruge den, så snart man har sit knivbevis. Ja, præcis. Det er juniormodellen. Den får så også en større, hvis ens hænder er lidt større. Ja. Så man skal finde en kniv, der passer til sig. Det er jo et stykke værktøj, det skal passe til manden. Præcis. Eller pigen, kvinden. Præcis. Hvem end der bruger værktøjet. Ja, Præcis. så det er rigtigt. Yes. Det er nogle gode ting, man bør tage med på en lejr, fordi det er alle sammen ting, som på en eller anden måde kan give noget værdi i forhold til, om det er om natten, er med ude i skoven, skal vi spise, synge, danse og lege. Og i forhold til det her med at pakke en rygsæk. Alle de her ting er jo enormt vigtige og vil være godt. Man behøver sikkert gå ud og købe det hele på en gang, men man kan jo, gå og ønske sig lidt. Der er jo både noget jul, der er noget fødselsdag, og så er der jo lommepenge. Så er man til det, så synes jeg helt sikkert, at man skal gå og bygge lidt op. Jeg tænker, hvis man bygger op, som du har bygget op, Kasper, så skal man nok op og have en voksenløn gange 2, hvis man skal have fat i hele din grejpakke derhjemme. Ja. Og det behøver man ikke på én gang. Så jeg tænker lidt af gangen, og så... Præcis, og meget af det her grej kan man også få billigere andre steder end en sparesport. Det er nødvendigvis ikke lige så godt bestemt. Men en fleecetrøje behøver ikke være herfra. Den kan også være en gammel en. En gammel uldtrøje, man har liggende i skabet, den fungerer helt lige så godt som en ny, dyr, fin en hernede. Ja. Men vi håber, det har givet noget inspiration til de kære spejder. Til ønskelisten. Ja, lige præcis, ikke også? Og så vil det jo bare skabe noget større værdi også når vi er afsted. Så man ikke hele tiden skal ligge og støtte op og hjælpe. Så, men ja, fedt. Og det var simpelthen indholdet til rygsækken, hvordan det blandt andet kunne være med de lidt mindre ting. Ikke? Så ja, tak.